Jeg skal nu vise, hvordan vi laver tomatconcassé. Først skal vi have fat i nogle tomater. Vi har været heldige at få nogle, uheldige at få nogle, der er lidt trætte. De er lidt mugne, men det kan man sagtens bruge til concassé. Man kan skære det værste væk. Så skal det selvfølgelig være nogle store kødfulde tomater. Det er svært at lave sådan nogle små tern af små cherrytomater og den slags ting. Så nogle store kødfulde tomater. Ja, tomaterne er nu skyllet, og vi har fundet nogle, der ikke var urenheder på. Og nu er de klar til, at vi skal til at blanchere. Der skal lige laves et lille snit på dem, så kan vi bedre pille skindet af bagefter. Ja. Nu har vi forberedt arbejdsgangen. Vi har sat en gryde vand over. Selvfølgelig sat låg på, så vi sparer på noget energi, for den skal jo op og koge. Så har vi gjort en skål klar med noget koldt vand. Der er kommet lidt isterninger i, så vi hurtigt kan køle tomaterne ned, når de er blancheret. Og vi har selvfølgelig lagt værktøj klar. Den her får man hulske, så vi kan løfte tomaterne op. Så har vi fået besøg af det gastronomiske orakel, der starter med at skære blomsten af, hvis der er noget tilbage. Derefter slår et lille kryds i tomaten op i toppen, så vi bedre kan pille skindet af, når den er blancheret. Og det samme gentager vi selvfølgelig på de næste tomater. Så er tomaterne klar til at komme i vandet, lige så snart vandet koger. Ja, vi kommer tomaterne i det kogende vand, cirka 10 sekunder. Og når det er gjort, så skal de hurtigt over i det iskolde vand. Og så skulle det være til at tage skindet af bagefter. De 10 sekunder blev forlænget til 15. Det er nok på grund af sommertid. Og nu er tomaterne lagt over i det iskolde vand, så de hurtigt køler ned. Ja, og så er vi klar til at trække skindet af. Og det var ligesom formålet med blancheringen, at skindet blev løst, så det var nemt at tage helt af. Om et lille øjeblik vil vi tage kernerne ud af tomaterne, men skind og kerner og den slags ting, det kan altid anvendes til fonger og lignende. Så vi har ikke noget madspild, selvom vi tager skindet af her. Ja. Tomaterne kvartes, og så er det lige til at skære kernerne ud, der selvfølgelig sidder inde i midten. Og igen gemmer vi de overskydende kerner og midterkødet, som kan bruges til fong og tomatsuppe osv. Kan nu udskæres i små stykker, strimler, terninger, alt efter hvilken ret de skal anvendes til.